Nå, det er lørdag den 23. marts. Jeg var ude i onsdags den 20. Og var så heldig lige at møde nogle fisk. Fik en ude på kysten, fik jeg en havret på omkring de 50-55. Og inde i fjorden, der mistede jeg to desværre. Det lidt spændende var igen det her, den store sandhild, som de tog den på. Og den er vi klar til at prøve igen. Klokken er omkring 6:30, og det er egentlig perfekt vejr. Det er igen lidt stille lige her, men det skulle blæse de her 7-9 meter. Men på grund af skoven, så er der ultra stille. Det er højvande, og det er faldende vand. Lad os give den en chance igen, og se om der ikke skulle være noget i dag. Vi håber på at få en lidt længere tur i dag, så det kunne da være sjovt, at der også var noget. Jeg er ikke sådan. Det er stadig, vandet er jo stadig koldt. Ikke så koldt som selvfølgelig for en måned siden, men stadig sådan rimelig køligt. Og så er jeg ikke sikker på, om det betyder så meget, om det er morgen eller eftermiddag eller aften, vi er ude i øjeblikket. Men det ser rimelig perfekt ud. Bare det, der er sådan lidt bevægelse på overfladen, så betyder det da lidt, ikke? I forhold til hvor skræmt de måske kunne være. Men for lidt mad, så prøver vi at se, om vi kunne være heldige igen. Vi startede sådan lidt inde i fjorden og bevæger sådan lidt ud af. Vi kommer ikke til at fiske på åben kyst i dag. Men vi fisker primært fjord, og så fisker vi her på kanten af fjorden. Så lad os se, om der skulle være noget. Men følg med, og så vender vi selvfølgelig tilbage. Så var der en lille havret herude. Det var da dejligt. Den tog rimelig langt ud, så vi håber, at den bliver siddende. Så vi lige kan se den en gang. Se om vi ikke lige kan lade den være nede i vandet. Den er godt nok lille. Nu har vi fisket i en times tid, og jeg fik den her lille havre lige for 10 minutter siden. Fantastisk, at der var noget derude. Det giver lidt blod på tanden, og det er bare skønt at være ude med solen, der står på himlen og skinner igennem, og der er lidt bølger på vandet. Og helt fantastisk at være ude. Jeg håber lidt, når den får lidt mere magtzonen, at der også måske sker en lille smule mere. Og ellers må vi prøve at skifte. Jeg fisker stadig med sandhild. Den er jo virket i
Den virker i dag, og den virker jo onsdag, da jeg var ude. Så hvis det viser sig, at den måske ikke, den ikke rigtig giver noget, måske den næste halve time, time, så må vi jo skifte. Vi har masser af gennemløber med, så der er masser af skifte imellem at vælge imellem. Og jeg har faktisk godt glædet mig lidt til, jeg har en lille børsteorms, eller ikke en lille, en stor børsteormsflue med et tungstenshoved, som jeg godt kunne tænke mig at prøve at sætte på noget bombarde her i løbet af dagen. Se om det skulle give noget. Men nu må jeg prøve at følge med og se, om der ikke skulle ske lidt mere i løbet af dagen her. Ja, så var der en lille en. Nej, hvor skønt. Lille havre igen. Det var dejligt. Den får lige lov til at komme i nettet en gang. Så. En lille havre. Dejligt. Så var der en lille en igen. Ej, den røg, den røg. Ej, den hugger godt nok også lige tæt på. Og lidt mere forsigtigt. Oha. Den var lidt større end de andre, men ikke over mål, tror jeg. Men fedt, der skete noget igen. Der er godt nok gået i hvert fald et par timer her, hvor vi intet har mærket. Og begyndt at gå lidt tilbage igen. Så nu er det da helt fantastisk, at der lige var en havre, der lige huggede. Den huggede ikke lige så hårdt som de andre. Meget mere forsigtigt, og den sad heller ikke ordentligt på. Men fedt, at den var der. Det var sgu... det var lige, hvad vi skulle bruge her. Fantastisk. Lad os håbe, den ikke var alene. Nå, nu er fisketuren ved at være slut. Vi har fisket i, ja, i hvert fald 5-6 timer. Startede i morges, og fisker sådan midt på fjorden, og der er været... Vandet har været super, vind har været super. Der har været høj sol det meste af dagen. Der var lige et enkelt vejrskifte. Jeg fik en lille havre næsten til at starte med, og ikke så lang tid efter fik jeg også en lille havre igen. Igen på sandhjul, 27 gram. Skiftet til en sandhjul efter nogle timer i sådan en kobberbrun med røde prikker. Og det fungerede egentlig også fint nok. Der mærkede ikke rigtig noget på den. Skiftede tilbage til en 19 gram sandhjul. Og fik en havre til at hugge. Og den sad fast i nogle sekunder. Men ellers så røg den af igen. Den var lidt større end de andre. Jeg tror ikke, at nogen af de havre her var over mål i hvert fald. Og... Jeg skiftede over til noget bombarda med sådan en børsteorms imitation og har fisket med den her de sidste kvarters tid uden at mærke noget. Så nu er turen ved at være slut, og det har været perfekt. Det har været en super dag. Ikke mærket så meget. Min makker har fisket en flue og desværre ikke mærket noget. Vi har mødt et par andre fiskere. Den ene en fluefisker, som fik en enkelt lille havre, da vi gik forbi, og vi mødte en
spinnefisker, som fik en... Han havde fået to havre og to følger, der var i... De to følger var rigtig pæne, men man havde desværre ikke hugget, og de to, han fik, de var også under mål. Så jeg tror, at vi har været sådan 6-7 fiskere herude i løbet af dagen, og der er der taget lidt fisk, så super dag og fantastisk at stå herude. Og ja, skal tak fordi I ser med, og der kommer endnu flere videoer op, så snart jeg kommer ud igen. Men tak for den her gang.